Når vi griller, er køkkenet rykket ud i haven. Det er dejligt at lave mad i det fri, og det er rigtig sjovt at prøve noget nyt. Samtidig er det meget vigtigt at overholde nogle helt enkle regler omkring hygiejne. Jeg vil nu vise, hvordan du undgår problemer med de sygdomsfremkaldende bakterier, der kan være på råt kød. Skær råt kød og salat på hver sit skærebræt. Og brug en kniv til kød og en kniv til salat. Brug 2 grilltænger. En til råt kød og en til færdigstegt kød. Se, brug aldrig hænderne. Med dem overfører du også bakterier fra råt kød. Au! Og så brænder du dig heller ikke. Værsgo og velbekomme. Et stykke grillret med det hele og uden campylobacter.